Jeg græd den dag. Tårerne trillede ned af kinderne for mig. Det var en helt fantastisk oplevelse. Det vi arbejder på her, det er en stikfri blodsukkermåler, som skal kunne hjælpe diabetespatienter med at undgå de her fingerprik, som de bliver nødt til at gøre et antal gange hver dag for at holde øje med deres blodsukker. Nogle tager et par stykker, nogle tager 10, andre flere. Det gør ikke voldsomt ondt, men når man stikker et lille hul i sin finger mange gange hver dag, så er det faktisk enormt ubehageligt, og det får mange diabetespatienter til at undlade at prikke så meget, som de ellers ville have gjort. Det her, det er vores udstyr, som det ser ud nu. Det bruger vi til at teste med, så vi sætter det her ud til diabetespatienter. Og så har de det en måned eller to, og så laver de en masse målinger. Vi måler på tenar lige her under tommelfingeren. De målinger bliver uploadet til en database, og vi kan sidde herhjemme på firmaet og se ud, hvordan performance er. Og det vi arbejder her med, det er simpelthen at komme med en stikfri version af den målemetode, så man kan regulere sit blodsukker på den måde. Helt groft sagt, så kan man sige, at vi lyser med en laser ind under huden. Og så sker der en interaktion mellem laserlyset og de glukosemolekyler, der ligger i vævsvæsken. Og det lys, der bliver spredt fra den proces, det samler vi op igen. Og så analyserer vi det, og ved hjælp af de data kan vi sige noget om, hvad niveauet af glukose er i vævsvæsken. Når du tager en blodsukkermåling med et almindeligt fingerprikapparat i dag, så skal du pakke det ud og sætte et lille strip i din måler og stikke et lille hul. Og alt i alt, så tager det måske mellem 3 og 5 minutter. Og det vi kan med vores apparat, det er, selve målingen tager godt nok cirka 60 sekunder. Så alt i alt, så fra du pakker ud til du er færdig med at måle, så tager det måske 2 minutter. Når man sender lys ind i huden, så er der flere hudlag. Og i nogle af de her hudlag, der ligger noget, der får vi noget signal fra, som vi gerne vil have. Og andre hudlag, der er der sådan noget signal, som vi ikke ønsker. Og det vi gør, det er at sortere de signaler fra, vi ikke ønsker. Og det gør vi på den måde, lidt ligesom når man fokuserer med et kamera. Det er, at vi laver vores apparat, så vi fokuserer lige præcis på det lag i huden, hvor det signal, vi gerne vil have, det kommer fra. Og så vidt jeg ved, og det tror jeg er nok det nærmeste, vi kommer her, så findes der ikke nogen, der kan det, som vi kan her. Den første rigtige optur, vi havde, den fik vi faktisk i september 2015. Vi havde lavet nogle målinger hjemme hos nogle diabetespatienter. Og det vi kunne se, det var, at vores data så rigtig godt ud. Altså målingerne var rigtig gode. Og det var helt tydeligt, at her var første gang, hvor vores apparat stod hjemme hos nogle mennesker, og vi kunne måle blodglukose. Jeg græd den dag. Tårerne trillede ned af kinderne for mig. Det var en helt fantastisk oplevelse. Det har været en stor medvirkende faktor, at folk har været meget, meget vedholdende. Lige nu er vi kommet til et punkt, hvor vi ved, vores teknologi den virker. Vi har masser af kliniske data, der understøtter, at det her er helt tydeligt, at vi har fat i den rigtige retning. Der er også masser af ting, der kan forbedres, men vi er gået i gang med nu at udvikle et produkt, som skal komme på markedet forhåbentlig sidst i 2019. Version 1 af produktet bliver en lille boks. Der vil være et display på, så man kan starte sin måling, og man kan se sine resultater osv. Og så arbejder vi selvfølgelig benhårdt på, at den her lille boks skal blive mindre og mindre, og forhåbentlig med tiden bare udgøre et ur eller en lille variable, man kan have på kroppen et eller andet sted.